Nu er det så blevet sidste aften her i Dhaka. Jeg skal sige farvel til Camus og hans familie i morgen. Jeg vil sige, at det har så endnu en gang været en oplevelse, der har overgået de forrige. Eller, så kan jeg godt fristes til at sige, men det er ligesom, det bliver bare bedre og bedre, jo længere jeg kommer frem i min rejse her. Og det skal ikke være nogen hemmelighed heller den her gang, at da jeg satte min ben i lufthavnen her i Dhaka, der blev jeg sgu lidt sådan klam, fordi jeg tænkte, hvad skal jeg da lave her? Bliver det overhovedet godt? Efter flere år skal jeg gense Camus og så videre. Jeg kan sige så meget, at Camus og jeg, vi er faktisk ikke... vi har ikke ret meget med hinanden at gøre i Kosovo i sin tid for 15 år siden. Han var chef for alt det administrative politiværk i den region, jeg var. Og det var faktisk lidt af et tilfælde, at vi kom til at lære hinanden lidt bedre at kende hen mod slutningen af mit forløb. Faktisk så synes jeg, at han var lidt arrogant i starten at kende ham. Men det var han så ikke. Så nu er jeg glad for, at jeg er her igen, og Camus og hans familie har givet mig en fantastisk oplevelse her. Jeg skal først og fremmest huske at sige, at familien har været meget, meget, meget gæstfrie og åbne, selvom de er... har en helt anden kultur, og de har deres religion, og på den måde er vi ikke, har vi ikke særlig meget til fælles, men det har slet ikke været noget problem overhovedet, måske tværtimod, der har vi så haft lidt at snakke om med vores forskelligheder. Så de har slet ikke vist for ben, de skulle stå på for at gøre mig tilfreds, og det har virkelig været en succes. Og Camus og jeg, vi har kun snakket meget, meget lidt arbejde, så det var også en god, et godt tegn. Hvad har jeg set? Hvad har jeg oplevet? Jeg har været i et forfærdeligt fattigt land. Og på den måde er det jo forfærdeligt. Men jeg er jo helt vild med de der kontraster, så jeg har slugt det i mig. Det har været helt fantastisk. Og vi har set historiske monumenter, og vi har set slum, og vi har været en lille tur på landet i dag. Og nogle af jer har måske set nogle af de der videoer, jeg har lagt op, så jeg vil ikke gå i detaljer med. Jeg bor her på søndens værelse, så han er blevet fordrevet. Og jeg har min seng her, den er dejlig. Nej, det er den ikke. Den er faktisk hård som en spånplade. Men jeg har sovet godt alligevel. Jeg har jo min bog med, når det kniber, inden jeg skal sove om aftenen. Og jeg har lagt flybilletten klar til i morgen. 10:30, så skal jeg herfra. Jeg har mit lille kontor, kan man sige. Det er her, jeg sidder og skriver til jer og lave mine små videoer, og jeg har min trofaste kaffekop fra Bangkok, og kufferten den er så småt ved at være klar til i morgen. Så efter en fantastisk oplevelse, så skal jeg så til Nepal i morgen, til Kathmandu, og jeg aner ikke, hvad der venter mig. Jeg har intet planlagt på forhånd, intet overhovedet, så jeg tager det, som det kommer. 2-3 dage der. Spændende. Men først og fremmest tak til Dhaka. Tak til Camus og familien. Tak for gode dage. Tak for gode oplevelser. Helt fantastisk. Og vi ses et andet sted. Hej og tak for nu.